Ja, men god aften og velkommen til spændende tider, til hvad vi står overfor, som jeg vil betragte som, eller betegne som jordskælv eller omvæltninger, totale omvæltninger på næsten alle områder. Altså, i dag er der valg i Storbritannien, og det betyder, at hvad det betyder, det er der ingen, der rigtig ved, andet end at Storbritannien er ligesom det første sted, hvor vi måske får for alvor afsløret den her afgrundsdybe forskel mellem, hvad den herskende klasse mener, der skal ske, og hvad befolkningen og hvad der er befolkningens interesser og befolkningens ønske, så at sige. Og i samtlige lande i den vestlige verden, så er der næsten ikke nogen kobling mellem de to. Altså, vi plejer jo at angribe lande som Rusland og Kina og dem derude som værende udemokratiske og lande, man ikke kan stole på, fordi de ikke har forstået den demokratiske ånd. Men faktisk er det sådan, at hvis man henvender sig til folk i Kina, og de spørger, jamen, hvad synes I om jeres ledere, så vil de sige, jamen, de gør det virkelig godt. De tænker virkelig på, hvordan vi borgere, vi skal få det bedre. Der er nogle problemer, der er noget korruption, men det er lederne ved at gøre noget ved. De er på bolden. Vi har miljøproblemer her i Beijing, men det er de ved at gøre noget ved. De er ved at lukke kulkraftværkerne her i Beijing, så vi kan få noget renere luft. Man ved, der er problemer, og man slås med det. I Rusland, så er befolkningen, så hvis man spørger almindelige mennesker, så vil de sige, tak Gud for at vi har Putin. Ellers så ville det da være helt galt. Vi har godt nok en masse korruption og problemer og så videre, men i hvert fald så har vi en leder, der forstår os, som kæmper for vores interesser. Derimod, hvad er situationen i landene her i Europa, specielt landene, som er med i EU eller i USA? Jamen det er, at befolkningen, ligegyldigt hvor man spørger, vil sige, jamen vores politikere forstår os ikke. De er totalt ligeglade med os. De agerer ud fra nogle helt andre interesser, og så har vi så et symbolsk valg, sådan en gang imellem, for at legitimere de handlinger, politikerne har. Men det er ikke i vores interesse, det meste af tiden agerer de ud fra nogle helt andre interesser. Og Danmark er ikke det sted, hvor politikerleden er størst. Vi ligger langt op i skalaen. Vi kan stadigvæk fremvise stemmeprocenter på over 80%, når folk går hen og stemmer. Andre steder, så kan man sige, så er det her slør af legitimitet i disse valg i den grad blevet rykket i stykker. Og England, eller rettere Storbritannien, som har valgt i dag, er jo sådan et sted. Altså det, man ser lige netop nu, det er, at for eksempel i Skotland, traditionelt så har man jo Labour, og man har konservative, så er man for den ene eller den anden, så har man haft liberale demokrater som et sted, hvor man lige, der kunne måske få nogle enkelte stemmer. Lige nu i Skotland, jamen så siger folk, jamen vi vælger ikke pest, vi vælger ikke kolera, vi vælger heller ikke kolera light og så videre. Nej, vi skal have noget helt andet, og derfor så vil vi have SNP, altså det skotske nationalparti. Netop fordi de ikke repræsenterer de nuværende institutioner. Det er det, der giver dem troværdighed. Og dem, der så måtte tro, at det her skulle være forbi, nu hvor man har haft den her proforma-afstemning om skotsk selvstændighed, at nu var det skotske, den skotske ånd, så at sige, godt tilbage i flasken og kommer ikke tilbage de næste mange år, kan godt tro om igen, fordi den er i den grad ude af flasken. Igen, ikke fordi det simpelthen fordi, man er så utilfreds med det bestående. Man er klar over, at man ikke bliver repræsenteret. På resten af de britiske øer, hvordan det så cementerer sig, jamen man har UKIP, som står til med ved vindvalget flere steder i forhold til Labour og konservativ. Og så håber man ellers på, at på grund af det britiske valgsystem, hvor the winner takes all, altså det er ikke som i USA, hvor man ligesom har en afstemning mellem de forskellige kandidater, og så til sidst så ender man med at have to kandidater, der så stiller op mod hinanden, man kan vælge imellem. Nej, man lader alle kandidaterne stille op, og så er det den, der vinder, der får flest stemmer, om det så kun er 25%.
yes, så kan vedkommende så blive kåret. Og dermed regner og håber man med, at det britiske system, det gamle system, trods alt i form af Labour og Konservativ, stadigvæk vil stå. Men spørgsmålet er, hvor længe, og spørgsmålet er i det hele taget, hvad det for et politisk landskab, man kommer ud til efter valget, hvis for eksempel SNP får så godt som samtlige skotske mandater. Så vil de pludselig kunne kræve, at den nuværende opsætning, der har været siden geniet Tony Blair gjorde sin entré på den britiske scene og gjorde Arbejderpartiet Labour til et conservative light, altså til Margaret Thatcher med et rødt islet, eller hvad man skal sige det, noget i den stil der. Jamen så har det ligesom været opsætningen, og det vil SNP kræve, at det bliver noget helt andet. Så det, der er et politisk jordskælv på vej i Storbritannien, det her kan få store, store konsekvenser. Det kan også få store konsekvenser på det strategiske plan, fordi et af de store krav fra SNP, det er blandt andet, at man ikke skal have atomvåben og ikke skal bruge atomvåben. Og det har jo ligesom været den britiske del af, at de er med i verdensspillet, gennem at kunne jonglere med disse britiske atomvåben, som for øvrigt alle sammen er i Skotland, hvor de ikke vil have dem. Så der er mange ting, der kommer til at ske. Og det vi ser lige vi ser i England, det er bare begyndelsen på noget lignende, som rumler rundt omkring i Europa. Igen, ikke på grund af nogle enkelte ting rundt omkring, men fordi befolkningen og befolkningens ved og vel, og befolkningens fremtid og befolkningens interesser simpelthen ikke der ikke bliver taget hensyn til det netop nu. Er den herskende elite, fordi den tænker kun på én ting, det er, hvordan kan vi gøre, hvad Wall Street, City of London, hvad finansmarkederne vil, og niks vejder. Og det gælder i allerhøjeste grad for EU, som i den grad er styret af de interesser. Samtidig med det, så er vi også i de næste par uger sandsynligvis allerede på vej ind i et enormt økonomisk finansielt jordskælv. Altså indtil nu har vi ikke set konsekvenserne af, at man ikke har løst problemet med Grækenland. At den græske befolkning har sagt, vi går ikke med, vi vil ikke længere være alibi for det spil, man har kørt, hvor at korrupte græske politikere, så at sige, er blevet ved med at skrive under på nye lånedokumenter, så EU kunne hæve det, eller ECB og andre kreditorer, at en dag får vi vores penge tilbage. De har sagt, at vi spiller ikke med, vi vil have noget i perspektiv for Grækenland, og så kan I true os med, hvad I vil, vi kommer ikke til at bakke ned på det her. Og i EU har man sagt, jamen, og i ECB og i IMF, jamen Grækenland må bare være ret, de må bare skrive under, hvis de ikke vil skrive under, så er det værst for dem. Og det skal på en eller anden måde løses, og lige nu er det uløst. Og det er uløst i en grad, hvor selv talerør for finansverdenen nu er kommet ud og har sagt, stop, lad være med at presse Grækenland mere, fordi de vil ikke give sig. Og hvis vi, så at sige, hvis vi forsøger at bluffe os igennem på det her, så vil det blive afsløret, at det kan godt være, at Grækenland kan leve uden euroen, men euroen kan ikke leve uden Grækenland. I samme øjeblik, man ville smide Grækenland ud, så ville alle bare spørge om, hvem er så næste. Og så ville enhver tillid til en lang række af eurolandene være væk over natten. Mens det her ikke er uafklaret, så er det et andet mareridtsscenario. Mareridtsscenarie kommet i spil, og det er det, som alle ligesom har snakket om i lang tid, som, hvad kan vi sige, afslutningen på systemet, og det er, hvad sker der, når renten stiger. Altså lige nu har man holdt liv i det finansielle system, i de finansielle markeder, gennem siden 2007, eller siden 2008, er der kørt en nulrentepolitik. Og det har gjort, at alle folk i finansmarkederne har kunnet låne en hel masse penge, til ingen rente, nul rente i princippet, og de penge har de så kunne investere på de finansielle markeder. Det har skabt værdistigninger, store værdistigninger,
rekorder, som vi også har set det på det danske C20-indeks. Og alle de gevinster, dem kan man bogføre. Og så kan man sige, se, det kan godt være, at nogen snakker om, at det går dårligt med økonomien, men vi har jo nogle overskud her på bundlinjen at fremvise på baggrund af de spekulative gevinster, vi har lavet. Problemet er, at nu har man så skabt nogle bobler uden sidestykke i historien langt større end dem, vi så i 2007-2008. Og hvad så? Hvad sker der så med dem, når renten stiger? Samtidig med, at selvfølgelig at det hele er baseret på, at altså man har skabt, ligesom man har kunnet pumpe alle de her bobler op, og på trods af det, jamen så er de finansielle institutioner på ingen måde polstret til at tage et krak. Og nu stiger renterne. Altså her i Danmark har vi set bare inden for den sidste uge, altså der har jo været så meget snak herhjemme om boligmarkedet som en indikator på, hvordan går det med økonomien, og boligpriserne er nu begyndt at stige igen, og det gør jo ligesom, at tilliden er tilbage i økonomien, og nu skal det alt sammen gå godt. Jamen bare inden for den sidste uge har det været sådan, som et eksempel, at for en uge siden, så var det, som man snakkede om, det var, at folk skulle få 1,5% lån, hvilket er jo historisk lavt. Fordi de lån var dem, der ligesom var til at tage. 3% lån kunne man glemme, fordi de var alt for høje i kurs. I løbet nu er det pludselig ikke 1,5% lån, man snakker om, det er 3% lån. Fordi 3% lånene nu er kommet under kurs 100. Og bare som et eksempel på den her udvikling, jamen så for en gennemsnitsfamilie, altså man, eller ikke en gennemsnitsfamilie, hvis det er sådan en familie, har 10.000 kroner til rådighed om måneden til at købe hus, til at betale husleje for, jamen så ville de for i dag kunne købe et hus, der kostede 2.505.000 kroner. Men for en uge siden, så ville de have kunne købe et hus, der har kostet 82.000 kroner mere. Og tilbage i februar ville de kunne købe et hus, der kostede 120.000 kroner mere. Og det er bare for at illustrere, at det her er, som nogen sagde, det kan godt være, at renten faldt. Vi har set rentefald som en vej ned ad en trappe, men på vej op, så tager renten elevatoren. Det går rigtig, rigtig hurtigt. Og det her, altså igen, hvor langt går det? Vil det her stoppe igen? Vil man kunne undertrykke det her? Og svaret er, det er ikke så sikkert, fordi at man har allerede brugt alle værktøjerne i værktøjskassen. Man har allerede i mange år holdt det hele renten kunstigt nede. Og nu har man så ikke så meget mere, man kan gøre. Den europæiske centralbank, som de fleste ved, er i gang med sit store historiske eksperiment med at pumpe enorme mængder kontanter ud i markedet. Og man er allerede ved at havne en situation lige nu, hvor man ikke engang kan gøre det, fordi så skal man har ikke statsobligationer nok at køre, og det er ved at køre fast. Så vi kan faktisk allerede på kort tid, og vi snakker faktisk om uger, står i en situation, hvor renten bare fortsætter opad og kollapser hele bandet, så at sige. Og så er det ikke noget med, at vi snakker om, så kan vi se en lille korrektion på de finansielle markeder på 5%. Altså problemet er, at stigningerne på de finansielle markeder er opnået for lånte penge med gearede investeringer. Investeringer, som den internationale valutafond på deres årsmøde advarede om, er større, end de har været på noget tidspunkt i historien. Og problemet er med gearede investeringer, det er, at så kan man jo godt nok pumpe markedet op, men i samme øjeblik, som renten stiger, kurserne falder, jamen har vi at gøre med folk, der har gearede investeringer, så er det, som man kalder reverse leverage, altså det betyder en implosion i markedet. Det betyder, at en masse folk pludselig, når kurserne falder, skal sælge, for at kunne møde de market calls, som kommer fra deres kreditlinjer. Og så kan vi pludselig se et panikudsalg af uhørte dimensioner. Oven i det her,
Og som vi skal sige, man kan sige, det her er den finansielle side af sagen, men det er en finansiel overbygning på en økonomi, som, hvor Danmark er solstråle i historien. De fleste steder i EU netop nu, så er økonomien ikke kommet i gang igen. Alt hvad der er, det er nogle finansielle gevinster, men selve økonomien ligger underdrejet. Og oven på alt det her, så har vi så også netop nu et strategisk jordskælv, som er i gang. Og det er, igen, det er et strategisk jordskælv, som ligesom netop nu stadigvæk har de her to veje, det kan gå. Altså det er klart, at den gamle verden, eksemplificeret ved, at man havde G7-landene, som mødes for at diskutere, hvad dagsordenen for verden. G7-landene netop nu betyder ikke noget. Det er ikke dem, der sætter nogen som helst dagsorden. Hvem interesserer sig for, hvad USA og Storbritannien og Frankrig og Tyskland og Italien og Canada osv. bliver enige om? Det alle kigger på, det er, hvad sker der i Kina? Hvad sker der i Rusland? Hvad sker der i BRICS-landet? Som alle sammen ikke er med i G7, men som er med i BRICS. Og det her strategiske skred, som er i gang, hvor at tyngde verdens strategiske og økonomiske tyngde på, i lyntempo, er i gang med at flytte sig fra den vestlige verden til BRICS-landet. Jamen, det giver nogle spændinger. Det giver den her uafklarethed. Vil den vestlige verden finde sig i det? Vil Obama finde sig i, at han ikke kan være verdens diktator? Eller vil man fra vestlig side trykke på knappen og sige, jamen så tager vi en atomkrig, så tager vi en konfrontation. Så håber vi, at vi kan bluffe os igennem. Men kan vi ikke det, jamen så må vi jo så tage, hvad der kommer. Eller også, så erkender man ligesom, at man i en vis forstand har spillet fallit, man har ikke flere chips tilbage i stakken på bordet, det har kineserne, og så må man nu acceptere at spille efter nogle nye spilleregler. Og det, altså, lige netop nu har vi stadigvæk den her opdeling i verden, kan man sige. Altså, vi ser, at her i Danmark fejrede vi jo 5. maj, 70-året for Danmarks befrielse. Det var en god dag. Det var godt, vi blev fri igen. Men det, der er slående i al den diskussion, man havde om 70-året for 2. verdenskrigs afslutning, det er, hvem og hvad vandt egentlig 2. verdenskrig. Altså her, hvor var vi gode i Danmark. Men det var ikke Danmark, der vandt 2. verdenskrig. USA spillede en rigtig stor rolle under Roosevelts lederskab. Men det var kun muligt, fordi Roosevelt havde nogle allierede, som i høj grad kom til at betale en stor del af regningen for 2. verdenskrig. USA betalte i høj grad økonomisk, og var med til at sende, også sende en del folk, men også sende fly, tanks, våben osv. Rundt omkring til at være med til at vinde slaget. Men derudover, og hvis man havde spurgt tilbage i 1945, eller hvis man så nogle af de film, som USA producerede på daværende tidspunkt, så vil man sige, hvem er det egentlig, der er i gang med at vinde 2. verdenskrig her? Så vil man sige, jamen det er Sovjetunionen. Det var det faktum, at Sovjetunionen var i stand til at overleve et tab på 27 millioner mennesker. Så mange døde ikke helt i Danmark. Vel? Det kunne de klare og stadigvæk være i stand til at stå op og kæmpe. At de var villige til, så at sige, gennem den brændte jords politik, at så at sige, at tvinge de tyske tropper til at gå så langt ind i Sovjetunionen, at forsyningslinjerne blev så lange, at den russiske vinter tog kål på den tyske hær, præcis som det skete for den franske hær i sin tid under Napoleons ledelse. Med til det, altså bare, det var 13% af Sovjetunionens daværende befolkning, en anselig del. Kina, jeg har ikke, man vurderer i hvert fald over 20 millioner, døde i 2. verdenskrig.
Det er nogle enorme ofre. Og det er også i det lys, man skal forstå betydningen af, at Kina, Rusland, Indien, sammen med 22 andre lande, mødes den 9. november i Moskva til en stor, stor festivitas. Ja, 9. maj selvfølgelig. I Moskva her om 2 dage, for at fejre de allierede sejr over de fascistiske og nazistiske tropper i Europa for 70 år siden. Og det bliver en meget speciel fejring, som også illustrerer, altså igen, der er 2 ting, der stikker i øjnene. For det første er USA ikke med. Tyskland er ikke med. Frankrig er ikke med. Storbritannien er ikke med. Altså man har en boykot fra den vestlige verden af disse festligheder. Hvilket igen er værd at bide mærke i, for det er ikke en lille ting. Samtidig med, som sagt, at man har 25 statsoverhoveder, eller stats- og regeringschefer, samlet i Moskva for at fejre det her. Alle BRICS-landene er til stede. Og for første gang nogensinde, så når man har en militærparade for at fejre det her, så vil det ikke bare være russiske tropper, der marcherer. Der vil faktisk også være, meget symbolsk, men meget vigtigt, 100 kinesiske soldater, der marcherer med, og 70 indiske soldater, der marcherer med. Som en dokumentation af, at både Kina og Indien står last og bræst med Rusland, at man er fuldt klar over, hvor vigtig den sejr var for 70 år siden. Ikke bare som en hvad kan man sige, en besejring af noget ubehageligt, der gik væk, men også fordi, at den sejr etablerede en ny verdensorden, eksemplificeret med FN, hvor at alle verdens nationer nu skulle have lov til på den ene side at have national suverænitet, på den anden side skulle være med og give deres besyv med i, hvordan verden skulle styres. Så det vil sige, ideen om, at hvad nogen sådan ville kalde en demokratisk verdensorden, ikke demokrati i form af, at de danske vælgere kan stemme om, hvad Rusland skal eller ikke skal, men en demokratisk verdensorden i form af, at alle nationer faktisk kan have en medindflydelse på, for det første at have fuld bestemmelse over, hvad de gør med deres eget land, men også kan have en medbestemmelse på, hvordan hele verdensordenen skal se ud. Og det i, så en del af verden er samlet i Moskva, og den del af verden, der er samlet i Moskva med BRICS-landene i spidsen, jamen det er i høj grad det, som er fremtiden. Det er der, hvor man har en stor del af jordens befolkning, det er der, hvor man har den økonomiske vækst, det er der, hvor man også har valgt, at man ikke længere vil lade sig underkaste et vestligt diktat. Og det her er ikke bare festlighederne, altså Xi Jinping, den kinesiske leder, han kommer til at være 3 dage i Rusland, og man kommer sandsynligvis til at lave en lang række strategiske aftaler oven på den enorme mængde, man allerede har lavet. Han vil samtidig, han er også udenrigsminister Li Keqiang er også med, han vil samtidig også besøge Kazakhstan, også besøge Hviderusland, altså igen, man har det her eurasiske fokus, kan man sige. El-Sisi fra Egypten er også i Moskva, og vil også have en lang række møder med både Rusland, sandsynligvis også andre. Modi fra Indien er ikke med. Til stedet er Indien så repræsenteret ved sin præsident, Pranab Mukherjee. Ban Ki-moon er med fra FN. Så det her er en stor begivenhed, men som sagt, det er værd at bide mærke i, den her deling, der er i verden, at Vesten ikke er med. Vesten har fravalgt det her. Samtidig med, at Vesten så stadigvæk støtter regeringen i Kiev, støtter, hvad alle ved er nazistiske grupperinger i Øst-Ukraine, som skal kæmpe, eller som er under Kievs ledelse, men nu skal ud og kæmpe mod,
modstandsgrupperne, som man ser det i Øst-Ukraine. Og samtidig med, at man fra vestlig side på det første, ikke seriøst, eller frem for alt fra amerikansk side og britisk side, ikke har ville løse konflikten i Kiev, og samtidig også er meget fodslæbende, når det gælder at få løst hele konfliktsituationen i Mellemøsten. Altså i Mellemøsten sker det ved, at USA og Storbritanniens trofaste allierede Saudi-Arabien er i fuld krig i Yemen, altså med store bombardementer med store konsekvenser. Man er også i gang med at forsøge at optrappe situationen i Syrien i form af, at man har lavet en alliance mellem Saudi-Arabien og Tyrkiet for at nu for alvor gøre noget ved situationen i Syrien. Og igen, altså hvorfor man har allerede millioner og millioner af flygtninge fra Syrien skabt ved den input, man har haft fra vestlig side. Og som den eneste effekt, det har haft, det er ligesom at bane vejen for Islamisk Stat, ISIS, al-Nusra, alle disse fundamentalistiske grupperinger. Og skabe blandt andet den flygtningestrøm, som vi ser komme over Middelhavet. Enorme flygtningestrøm, fordi folk desperat forsøger at komme hjem væk fra situationen i Afrika eller i Mellemøsten. På det plan, jamen, så er der en stor aktivitet i USA fra, og Storbritannien for at forsøge ligesom at få Indien til at bryde fra Kina, fra BRICS-landene, og det går ikke særlig godt, tværtimod. Altså, det vakte stor postyr, at Rusland, efter at man havde lavet den her rammeaftale med Iran per 30. marts, at Rusland så gik ind og sagde, jamen så vil vi nu eksportere de luftforsvarssystemer til Iran, som vi havde lovet dem, men som vi havde sat i bero på grund af embargo. Nu er det Indien, som er i gang, en dybt involveret i mange ting med Iran. Man er i gang med nogle nye havne, som er strategisk vigtigt for Indien. Man er i gang med at simpelthen, man venter ikke på den endelige aftale med Iran, før man så at sige lukker Iran ind i det gode selskab. Det er man allerede i gang med at gøre. Og Obama er rasende. Men der er ikke så meget, Obama kan gøre ved det. Rusland arbejder på højtryk for, at denne nye verdensorden så også kan konsolideres. Rusland overtager, eller har allerede her på 1. april, overtaget formandskabet for BRICS-landene. Og de, der skal være i juli måned, har man det næste store BRICS-topmøde i UEFA i Rusland. Og som en optakt til det, har Rusland allerede ratificeret de nye institutioner, man blev enige om sidste år i Fortaleza i Brasilien, den nye udviklingsbank, den her valutafond, man også blev enige om blandt BRICS-landene. Og Rusland har gjort klart, at de arbejder på højtryk for at sikre, at disse institutioner begynder at komme op og køre nu, allerede i 2000. Samtidig med, at Rusland også i forbindelse med topmødet i UEFA vil gøre alt, hvad de kan for at integrere Eurasien, så at sige, at integrere, hvad man kan sige, den Eurasiske Union, altså som Rusland har været med til at etablere med Hvide Rusland, med Kazakhstan, med andre lande i hele BRICS-geometrien. Oven i det her, hvad kan man sige, altså og den her offensiv, kan man godt sige, ikke et militær offensiv, men diplomatiske, økonomiske offensiv fra BRICS-landenes side, som igen, man skal huske på, inkluderede etableringen af den asiatiske infrastruktur- og investeringsbank for bare et par uger siden. Det virker som om, det er lang tid siden, men det er faktisk lige sket, hvor Danmark og en lang række andre europæiske lande gik med. Så der var 57 lande, der faktisk gik med som grundlæggende medlemmer. Og at Kina ligesom er i gang med at bruge sin valutareserve på at inddrage resten af verden i økonomisk opbygning. Så er der også på den strategiske front, har der været bevægelse i form af, at her den 30. april blev der frigivet en rapport fra noget, der hedder Global Zero Commission,
som består af pensionerede generaler og diplomater fra en lang række lande, som ligesom går på tværs af øst-vest-skellet. Altså det er fra USA, Rusland, Kina, Indien, Japan, Sydkorea, Tyskland, Frankrig, Storbritannien, Italien. Mange forskellige lande, og som har været under ledelse af en amerikansk general, Cartwright, som tidligere var viceformand for USA's generalstab og for USA's strategiske kommando, så han har også lidt pondus. Og den her rapport, som man fremlagde, jamen, det drejede sig simpelthen om, hvordan forhindrer vi atomkrig. Altså allerede 19. april havde Cartwright sammen med en russisk modsvarende en kronik i New York Times under overskriften, hvordan vi forhindrer atomkrig, hvor man ligesom gjorde klart, at verden i dag befinder sig minutter fra et atomart mareridt. At verden befinder sig på launch on warning. Altså at begge sider, eller alle sider, både Rusland, Kina, USA, har deres atomstyrker i fuldt beredskab, således at hvis man ser på sine radarskærm noget, man mener er et atom, er en raket, der er på vej ind, jamen så skal man i løbet af et par minutter, 2-3 minutter gerne, maks 10, beslutte sig for, er det her, er det her et angreb, eller er det en fejl? Og hvis det er et angreb, så skal man trykke på knappen og sende hele sit atomarsenal den anden vej. Viser det sig så, efter man har trykket på knappen, at det var en fejl, så er det ærgerligt. Fordi i mellemtiden, så har den anden side set en hel masse atommissiler blive affyret, og så ved de også godt, at det er sidste chance for at få valuta ud af sine missiler, så trykker de på knappen. Så man er i en situation, hvor at en fejlkalkulation, defekte elektronik, misforståede signaler, i princippet kan udløse en atomkrig. Og det ikke er sket endnu, er faktisk lidt af et mirakel. Men man kan ikke altid blive ved med at være heldig. Og det advarer disse generaler og diplomater. De siger simpelthen, at det her er en uholdbar situation, og vi må så hurtigt som muligt ligesom få det her deeskaleret. Vi må på alle områder med Kiev-konflikten, med Mellemøst-konflikten, med alle disse frontlinjer, må vi køle tingene ned. Og så må vi selvfølgelig snakke sammen. Det, om det lige er det her, skal jeg ikke sige det, men det har allerede haft den effekt, denne erkendelse, at i løbet af den sidste uges tid, så har man genetableret telefonlinjeforbindelserne mellem begge sider, altså mellem NATO og Rusland, som ellers blev lukket ned efter, at Rusland annekterede Krim. Så det er noget, det er et tegn på, at der er en voksende forståelse af, at man ligesom, man må snakke sammen, man må deeskalere. Men jeg må så også advare om, at så længe Obama er præsident i USA, og der ikke er nogen, der ligesom lægger bånd på ham, så er det her, er faren ikke over, så er faren for krig utrolig reelt. Og det inkluderer, at så længe, at man fra vestlig side opmuntrer regimet i Kiev til ligesom at tage konfrontationen med Rusland og fortsætte krigen i Ukraine. Altså igen, vi står nu med 70-året fra efter, at de allierede vandt 2. verdenskrig, det man i Rusland kalder den store fædrelandskrig, eller den store patriotiske krig. Samtidig har man en ukrainsk præsident, Poroshenko, som siger, ja, jeg vil skam gerne have fred, men som kom ud i udtalelser og sagde, på den ene side har man i det ukrainske parlament forbudt, at man omtaler den her krig som den store patriotiske krig. Og man har direkte lavet en lov, som forbyder folk at have de ordner, som de fik under sovjettiden for at være med i det her. Jamen, det er strafbart nu at gå med dem.
Samtidig er Poroshenko, den ukrainske præsident, udtalt, at den eneste patriotiske krig, der findes, det er krigen i 2014-2015. Og det igen, hvorfor siger han det? Fordi at Ukraine netop nu, at deres livslinje, det er den støtte og opbakning, de får fra USA og fra de vesteuropæiske lande, og den er alt sammen betinget af, at de vælger konfrontation over for Rusland. Ikke at forsøge at finde en fredelig aftale. Og så er der som sagt, bruger man fra britisk-amerikansk side de håndtag, man har for at skabe konflikter. Saudi-Arabien er i allerhøjeste grad sådan et instrument, som vi ser det i Yemen. Man har netop lavet en aftale, hvor Saudi-Arabien har købt 1200 soldater fra Senegal, som nu skal tage til Saudi-Arabien for at kunne være med i en eventuel krig i Yemen. Hollande, den franske præsident, valgte ikke at tage til Moskva, som ellers var planen. Til gengæld så tog han til Riyadh, og tro mig, om der ikke er en hel masse penge, der flyder dels til Frankrig og frem for alt til forskellige valgfonde, hemmelige valgfonde i det franske system. Israel ligeledes er sådan en knap, man kan bruge til at sætte det hele i brand. Men som sagt, der er også andre ting i gang, og vi forsøger selvfølgelig at opmuntre det. Vi havde det her fantastiske seminar her i København den 27. marts på Copenhagen Business Confucius Institute, hvor at, som vi arrangerede, Schiller Instituttet arrangeret, men hvor vi også havde den Kinas ambassadør til Danmark, Liu Bivei, som taler, som introducerede det hele. Vi havde Helga Sepp-Larus på besøg, som gav den strategiske briefing. Dr. Liu Chongrong fra Fudan Universitetet, som snakkede om den kinesiske politik med den nye Silkevej. Og vi havde, der var 5 andre ambassadører til stede, 6 andre ambassader repræsenterede studerende, både danske og kinesiske erhvervsfolk, og selvfølgelig mange Schiller-medlemmer. Men igen, en utrolig interesse på alle plan, kan man sige. Og vi holdt et lignende seminar i Frankfurt den 29. marts, og har presset enormt hårdt på for, at Europa og USA nu helt konkret vælger at gå med i samarbejdet med BRICS, vælger at gå med i et samarbejde med størstedelen af jordens befolkning for at sikre en fremtid for menneskeheden. Og dermed også helt bevidst fravælger at fortsat spille med i den her konfrontations- og krigspolitik. Altså som vi også kommer til her, med, som vi ser, med det kommende valg, nogle af os vil deltage i her i Danmark, hvor vi siger win-win med BRICS, ikke kollaps og krig. Og det er valget. Og der er rumlen i gelederne. Altså i Tyskland netop nu, så har den enormt store, store utilfredshed i den tyske befolkning, i tysk erhvervsliv, med denne konfrontationspolitik, den er ved at blive udkrystalliseret rundt om en skandale, som nu har vokset så meget stor i Tyskland, som man ikke har snakket særlig meget om i Danmark, hvor at det tyske, det der hedder BND, Bundesnachrichtendienst, det tyske PET, er blevet fanget i, at de i princippet er blevet en underafdeling af det amerikanske NSA. At BND på vegne af NSA, altså de har simpelthen fået ordre på NSA, vi vil gerne have, I har mere mandskab på den europæiske front, end vi har, derfor vil vi gerne have, I spionerer mod følgende europæiske regeringer, følgende europæiske firmaer, politiske grupperinger osv., og så giver I selvfølgelig resultaterne til os, men I har så lov til at selv lytte med i det, I samler for os. Det er jo det, der er en tillidserklæring. Og det er en total skandale. Altså, og igen, i Tyskland,
var det altså en stor ting, da Edward Snowden afslørede, at NSA havde aflyttet Angela Merkels telefon, og at de amerikanske venner, så at sige, spionerede mod deres tyske venner. Som Angela Merkel siger, sådan noget gør venner ikke mod hinanden. Og hun sagde jo, men det hører fortiden til, nu er der ryddet op i det. Nu er det så kommet frem, at ikke nok med det her foregår, men i stedet for at stoppe det, så er det så bare blevet overdraget til det tyske efterretningstjeneste og spionere for amerikanerne. Så det her er stort. Det her er sådan en skandale, hvor alle de politiske partier, ingen vil selvfølgelig vedkende sig det her, og alle forsøger at sige, jamen det var også de andre. FDP siger, jamen det var CDU. CDU siger, jamen det var SPD, som i sin tid, og så videre. Man forsøger at køre aben rundt. Pointen er så at sige, at det her er bare det sidste tegn på, at man ikke har en alliance med USA. Man er vasaler til USA netop nu. Og et USA, som ikke gør det her for USA's regning i virkeligheden, men som bare er en forlænget arm af Storbritanniens efterretningstjeneste. Så der er en enorm rumlen i glæden. Det her kommer oveni, at man på grund af pres fra USA har Tyskland været med til at gennemføre en sanktionspolitik over for Rusland, som har betydet et drastisk fald i den russiske eksport, den tyske eksport til Rusland. Altså vi snakker om, at cirka en tredjedel af eksporten faktisk er faldet væk. Det er så kommet frem, at i samme periode, så har USA øget sin eksport til Rusland med 15%. Så alle de her ting, altså, gør jo ligesom, at man spørger sig selv, hvad er det egentlig, der foregår her? Bliver vi bare offret for, at at amerikanerne kan mele deres egen kage, eller hvad? Hvad foregår der egentlig? Er det her egentlig i vores interesse? Så det her, altså igen, hvad betyder det her? Betyder det her, at det er begyndelsen til enden for Merkel? Det kan det godt betyde, for med mindre hun skifter kurs. Fordi hendes bagland er i den grad utilfreds med det her. Altså tysk industri har i den grad tabt på sanktionspolitikken overfor Rusland. Så der er mange, igen, det her Tyskland kan falde væk når som helst fra den her vestlige konfrontationskurs. Det samme gælder for øvrigt Frankrig, som også hele tiden har været meget utilfreds med det, der er foregået. Og efter det britiske valg kan det også sagtens være, at England ikke længere har opbakning i det parlamentariske flertal til at fortsætte den her politik. Så der er muligheden for, at der kan ske en enorm omvæltning i Europa på det her front. At man simpelthen siger, tager skridt to efter, at de her lande gik med i den asiatiske infrastruktur- og investeringsbank, og siger, jamen ikke nok med det. Vi kan jo ikke samarbejde med Kina og være i krig med Rusland. Vi skal samarbejde med hele BRICS. Vi skal samarbejde med hele verden. Det andet aspekt, som er værd at blive mærke i det her, det er, at det her læk om, at BND spionerer på vegne af NSA, kom i modsætning til næsten alle andre informationer, vi har fået om den slags i de senere år. Ikke fra Edward Snowden. Det her kom fra lækager i Tyskland. Det her kom fra kredse i Tyskland, som siger, nu har det her gået over gevind. Altså med samme motivering som Edward Snowden. Jeg ved nu noget, som jeg ikke kan sidde inde med. Jeg må sørge for, at offentligheden får kendskab til det her. Så er spørgsmålet selvfølgelig, jamen kan der komme et lignende oprør i USA? Altså var Edward Snowden en egentlig patriot? Vil alle andre bare spille med i at lade USA blive offret i det her opgør med BRICS. Og det er jo, vi ved ikke, hvor det ender, men i forbindelse med, at Barack Obama desperat under pres fra sine herrer fra England, forsøger nu at tage den her konfrontation, ikke bare med Rusland, men også med Kina, som blandt andet
gav sig udtryk i, at USA forsøgte at stoppe AEIB med alle midler. Jamen, det nye, det seneste træk i det opgør, det har været, at Barack Obama forsøger at få TPP igen, det her Trans-Pacific Partnership, som er en såkaldt frihandelsaftale mellem USA og de asiatiske lande, som skal inkludere en stor del af Asien, men ikke Kina, og som er totalt tilrettelagt og designet, ligesom den lignende frihandelsaftale, man forsøger at forhandle igennem med Europa, af de store firmaer, som simpelthen, altså, en meget uhørt ting, det er, at denne TPP, man er i gang med at forhandle, der har man forbudt alle de relevante personer i kongressen, i at få, for det første må de ikke få at vide, hvad der foregår. I den udstrækning, nogen af dem får lov til at se nogle af dokumenterne, så skal de skrive under på, at de aldrig vil fortælle offentligheden noget om det her. Så det vil sige, at man er i gang med at forhandle den største og mest forkromede frihandelsaftale igen nogensinde, og offentligheden må ikke få indblik i, hvad man forhandler om. Til gengæld, så må industri, banker, de store økonomiske interesser, de sidder med ved forhandlingsbordet. Det er dem, der laver aftalen. Og der er Obama godt klar over, at det her er en aftale, der er meget svær at sælge. Derfor så har han forsøgt at få igennem, at kongressen, når de engang kommer til at stemme om det her, så skal de stemme om det hele som en pakke, og de må ikke foreslå nogen ændringer. Altså lidt ligesom Lissabon-traktaten. Så skal de bare stemme det igennem, uden for øvrigt at vide, hvad indholdet er. Fordi så kan man få eventuelt få det igennem. Det lyder jo meget smart. Man har lavet første del i form af, at der er et relevant komité i senatet om det her, hvor man så har fået igennem, at man skal have det her, man kalder fast track. Altså ingen debat, bare afstemning. Det skal så også igennem hele senatet. Kommer det det? Det er svært at sige lige nu. Der er stor modstand, specielt blandt demokraterne i senatet mod det her. Så skal det også igennem repræsentanternes hus, hvor der også potentielt set kan være meget stor modstand. Det, der er interessant med det, det er det faktum, at Obama gør det her, på trods af, at mere at størstedelen af det demokratiske parti er dybt, dybt, dybt imod det, gør jo, at det pludselig sætter noget i bevægelse, hvor der er mulighed for, at det demokratiske parti kan gøre revolt mod Obama, og dermed gøre, at man kan afsætte Obama, eller i hvert fald stikke Obama. Altså igen, det nærliggende vil jo være, altså Obama, han har brudt forfatningen så mange gange, at der er 30 forskellige måder, hvorpå man kunne afsætte ham for brud mod forfatningen. Så kan man spørge, hvorfor er det ikke sket? Fordi det republikanske parti mener, at Obama er deres bedste ven. Altså for det første fører den politik, der er meget i tråd med det, de gerne vil have. Men dernæst, så mener de, at så længe Obama stadigvæk er præsident, så vil de vinde alle valg, folk kommer ind og stemmer til. Ud fra tesen om, at folk, vælgerne, jamen de stemmer mod det, de ikke, det de ikke kan lide, der sidder ved magten netop nu. At de så samtidig stemmer mod noget, der er lige så dårligt, som får magten bagefter, det tænker de normalt ikke over. Så derfor, så siger det republikanske parti, så længe Obama bliver siddende, så vinder vi. Så vinder vi kongresvalgene, så vinder vi senatsvalgene, så vinder vi det næste præsidentvalg. Derfor, så beskytter vi Obama. Modsat, så er det de demokraterne, som burde for lang tid siden ligesom har gjort oprør mod det her, og hvor det rumler i gelederne netop nu. Hillary Clinton burde jo så selvfølgelig gå ud og lede et sådan angreb, men det er der ikke rigtig tegn på, at hun er den, der vil gøre. Hun er mest travlt med at sikre sig, at hun skal få en masse penge fra Wall Street. Derimod så er der jo så den her alliance af Elizabeth Warren og Martin O'Malley, som ligesom er blevet samvittighedens stemme i det demokratiske parti. Elizabeth Warren har igen og igen sagt, jeg kommer ikke til at stille op til præsidentvalget. Martin O'Malley har forberedt
en præsidentvalgskampagne, har været meget aktiv i Iowa og New Hampshire, de her steder, hvor de første valg skal finde sted. Og begge to har været meget eksplicite med at sige, vi skal have Glass-Steagall genindført, vi må tage et opgør med Wall Street, vi må skære bankerne ned i størrelse, vi skal have, den amerikanske befolkning skal igen være repræsenteret. Det politiske liv kan ikke længere bare være en forlængelse af Wall Street. Så igen, er det muligt, at det her gryende, den her gryende revolt, der er i gang, faktisk bryder ud i fuld flor, og vi har et skifte i USA? Et af de spørgsmål, som kan komme til at blive brydningspunktet på det, og som vi arbejder meget hårdt på, det er den nuværende vandkrise i USA. Det er, at Californien frem for alt er i en desperat overlevelseskamp på grund af mangel på vand. Og det er ikke nogen overraskelse, altså Californien ligger i ørkenen, så det er jo ikke mærkeligt, at man kan få vandmangel der. Problemet er bare, at den udbygning af de tilgængelige vandressourcer, man tidligere var i gang med, dengang man havde folk som John F. Kennedy og den nuværende guvernør i Californien, Jerry Browns far, som var en god ven til Kennedy og lavede en masse vandprojekter. Det man holdt op med. Man har holdt op med at bygge afsaltningsanlæg, man har ikke fået vand ført ned fra Canada og andre steder, hvor man kunne have løst problemet. Og det gør nu, at nu hvor at pendulet så at sige svinger fra mere rigelige vandmængder til tørke igen i Californien, så er man virkelig på den. Landbruget er allerede ved at gå ned om og hjem, fordi de ikke får vand. Nu befolkningen, altså man snakker om, der er vand til et år til i Californien, så er der ikke noget. Jerry Brown har sagt, jamen så tvinger vi bare alle til at spare 25% af vandet. Problemet er at spare 25% af vandet, når vandet så slutter om et år, det hjælper ligesom ikke noget. Det udskyder måske nogle problemer lidt, men det løser dem ikke. Og den eneste løsning, det er at skaffe en masse nyt vand. Det, jeg så blandt andet, der var herhjemme, havde man på Deadline et program om det her, nogle forskere inde. Og det, man selvfølgelig sagde, det var, ja, der er vandmangel i Californien, og det er selvfølgelig paradoxalt, fordi der er jo masser af vand, det ligger jo i Stillehavet. Men det er jo alt for dyrt og besværligt at afsalte havvand, og hvis man gør det, så øger man jo også saltkoncentrationen i havvandet. Det gør man sådan set i teorien, men der er nu meget havvand i forhold til det lille, man tager ud, så det er ikke noget, der batter noget. Men, sagde man, derfor så er der kun en vej at gå, og det er jo at spare vandet. Og så sagde de så, alle ved jo, at for hver gang man skal producere en mandel, så tager det 4 liter vand, og det er jo latterligt, at de gør det. Så hvis vi fjerner landbruget, hvis vi sparer på vandet, så har vi løst problemet. Og det er det, som Jerry Brown og de her folk forsøger at gøre. Problemet er, at det vil jo så bare betyde, at folk ikke, man ikke kan have landbrug i Californien, der er mange andre ting, man ikke kan. Det vil også betyde, at en stor del af befolkningen ikke kan være det. Jerry Brown, guvernøren i Californien, har en plan. Han siger, at den naturlige befolkning i Californien ikke er de her... Nej, 30 millioner, der bor... Nogle af os tror, det er 37 millioner, eller sådan noget, der bor der i dag. Fordi den oprindelige befolkning var kun 300.000-400.000. Så kan man jo selvfølgelig løse det, kan man, ikke? Pointen er, det her er ligesom, man er, har ryggen mod muren. Der er ingen løsninger inden for den nuværende paradigme. Hvis man skal løse det her gennem at nedskære, gennem at spare, dør befolkningen i Californien, eller flytter forhåbentlig inden de dør. Vand er der masser af, men det kræver, at man laver et paradigmeskifte væk fra vindmøller, væk fra solceller, væk fra nulvækst, væk fra teknologiangst, kan man sige, og over til, at man tager moderne teknologi i brug på den ene side, ting man allerede har, som for eksempel kernekraft til afsaltningsanlæg osv., men også, at man nu satser på for alvor at forstå, hvordan fungerer jordens klima faktisk. Og det
er ligesom en hurdle, der skal overstås. Fordi det har faktisk været sådan, at i de sidste par årtier har der været en række store gennembrud i en forståelse af, hvordan jordens klima fungerer som en underafdeling af klimaet i vores galakse. Danske forskere, som Henrik Svensmark, har jo for mange år siden efterhånden kunnet påvise, at det, der bestemmer, om det bliver køligere eller varmere på jorden, ikke er de menneskelige aktiviteter, men frem for alt solens aktiviteter. Solens aktiviteter i en vekselvirkning med galaksens aktiviteter i form af den kosmiske stråling, jorden bliver udsat for, som varierer, og som i høj grad varierer efter, hvor stor aktivitet er der på solen. Når solen er mere aktiv, så skærmer den bedre for de kosmiske stråler, så får vi færre skyer på jorden. Når solen har en svagere aktivitet, så kan mere af den kosmiske stråling ramme jorden, så bliver der flere skyer, så sænkes temperaturen her på jorden. Det er alt sammen god, super videnskabelig forskning. Man har efterhånden en vis forståelse af det. Det, der bare er sket, det er, at man har haft en konsensus om, under det nuværende paradigme om, at den videnskabelige forskning ikke må bruges i vores forståelse af jordens klima. Fordi vores forståelse af jordens klima skal konkludere, at menneskelig udledning af CO2 opheder kloden og skaber en katastrofe, og vi derfor skal reducere vores menneskelige aktivitet. Så det vil sige, at skal man løse den krise, så betyder det, at man må have et paradigmeskift. Så må man simpelthen sige, jamen nu dropper vi alt det her fupforskning, og så tager vi den faktiske forskning, vi har på området, som viser jordens, som ser på jordens klima som en underafdeling af forholdene i solsystemet, som de bliver påvirket blandt andet af kosmisk stråling fra resten af galaksen. Og så finder vi ud af, hvordan det fungerer. Så finder vi ud af, hvordan vi kan styre det her. Blandt andet ved hjælp af, at vi kan bruge, vi kan ionisere, vi kan skabe forskellige elektriske felter, som ioniserer atmosfæren, som blandt andet kan påvirke mængden af vand, der falder ned som regn, eller på anden vis. Der er masser af ting, vi kan gøre, men de indebærer alle sammen, at vi så at sige skal droppe hele den her nulvækst-idé, droppe den her idé om ikke at gribe ind i naturen, og i stedet for have en aktiv rolle med at gribe ind i naturen, forme naturen, således den sikrer, at vi kan være flere mennesker, der har et bedre liv. Som vi, i parentes bemærket, plejede at gøre, indtil vi fik det her skifte fra 68 og frem efter. Som var det, der gjorde, at vi har været i stand til, i stedet for, som det var engang, at størstedelen af jord af befolkningen, for eksempel i Danmark, sloges fra år til år med at overleve, med at få nok på, høste nok på markerne, til man kunne brødføde befolkningen, til at vi rent viljemæssigt kan producere så meget mad, som vi har lyst til. At vi så at sige kan skabe alt den overflod, som det er nødvendigt at skabe. Og som, hvis vi går tilbage til det, gør, at når det gælder vand, jamen 2/3 af jordens overflade er vand. Der er masser af vand. Det er bare et spørgsmål om at bruge teknologi til at flytte det vand hen der, hvor vi gerne vil have den, og til at skabe det i en, for eksempel afsalt det, så det bliver ferskvand i stedet for, hvis det er det, vi ønsker. Kan det lade sig gøre? Ja, alt hvad det behøver er energi, og energi findes der ubegrænsede mængder af. Lige netop nu siger man, men vi ved jo, kul giver problemer, olie er mangel på måske. Nå jo, men vi har kernekraft, og så har vi fusionskraft på sigt, hvis vi beslutter os for at have det. Kina har allerede vist vejen. Kina er i gang med et program for at komme til månen, lave minedrift på månen,
høste helium 3 på månen, så man så kan sætte den tilbage på jorden og bruge som brændsel i fusionskraftværker. Gør man det, så har vi i hvert fald ikke nogen energiproblemer de første 10.000 år. Så har vi alt det energi, vi nogensinde kan forestille os, vi skal bruge, i hvert fald i 10.000 år. Og det er alle sammen ting, som er inden for rækkevidde. Altså præcis på samme måde, som når John F. Kennedy sagde til den amerikanske befolkning, inden udgangen af det her årti, så skal vi sætte en mand på månen. Vidste man, hvordan man skulle sætte en mand på månen? I princippet ja. Man skulle transportere ham derop, og sætte ham ned og få ham tilbage igen. Havde man alle teknologierne? Nej. Men fordi man besluttede sig for at gøre det, jamen så skridt for skridt, så fik man det. Det er et spørgsmål om at prioritere det nok, så skal man nok gøre det. Og det er det, hvad kan man sige, altså i USA er det her en voksende krise, at befolkningen har aldrig nogensinde købt hele den her dagsorden med, at mennesket ikke skal gribe ind i naturen og så videre og så videre. Og nu er spørgsmålet, får det politiske konsekvenser? Sker der en revolt med det her? Siger folk, vi vil have vand, vi vil have et skifte, vi vil have et paradigmeskifte, vi vil have et fremtid. Og igen, så det her er ligesom det hele verden, der står med et lignende valg, men hvor vi allerede har en største del af verden, som har truffet det valg. I Sydamerika, i Asien, i BRICS-landene, der har man sagt, vi går med, at mennesket nu går ind og former omstændighederne så. Vi kan være flere mennesker med en højere levestandard i fremtiden. Det er, hvad den nye Silkevej drejer sig om. Det er ikke bare at transportere ting fra A til B. Det er at udvikle territoriet for at sørge for, at menneskene kan have langt bedre leveomstændigheder. Og Kina har sagt, det her vil vi selvfølgelig gøre i Kina, men det her skal hele verdens befolkning have tilgang til. Og det her indebærer ikke, at vi skal stjæle noget fra nogen andre. Det her indebærer, at vi skaber helt nye betingelser for rigtig mange mennesker. Og det er det her, det er win-win-perspektivet. Og det er selvfølgelig det, som vi skal være en del af. Og altså, sandsynligvis, eller med stor sandsynlighed, bliver der udskrevet valg her i Danmark inden for de næste par uger. Det er derfor det, som skal diskuteres. Det er, at Danmark skal tage det skridt fuldt ud. Det var godt, vi gik med i den asiatiske infrastrukturinvesteringsbank, men vi skal også gå helhjertet med. Vi skal gå ind i den her win-win-samarbejde. Ikke bare med Kina, men med alle BRICS-landene, med størstedelen af jordens befolkning. Og gør vi det, jamen så aborterer vi også den her mulighed for kollaps, konfrontation og krig, som ellers er den autopilot, vi er sat på netop nu. Vi har allerede præsenteret, hvad det betyder for Danmark. Altså udover et strategisk partnerskab med BRICS-landene, jamen så betyder det et trepunktsprogram for Danmark. Det betyder, at vi skal have en Glass-Steagall-lignende bankopdeling, hvor vi simpelthen sanerer det finansielle system, så vi undgår, at det kommende finansielle kollaps i finansverdenen trækker resten af økonomien med sig ned, som det var ved at ske i 2008. Når det så er gjort, når vi ligesom har sørget for, at vi har nogle banker, som er banker og ikke spillekasinoer, så vi har det til at støtte den fortsatte økonomi, jamen så skal der skabes national kredit. Og igen, hvad er AIIB, den asiatiske infrastruktur- og investeringsbank? Det er national kreditskabelse. Det er, at 57 nationer til at begynde med går sammen og propper nogle penge i en bank, som helt eksplicit har som sit formål at låne penge ud til at bygge infrastrukturprojekter. Det er fornuftigt at gøre i international skala, men hvad skulle forhindre, at man gør det samme i Danmark? Hvorfor skulle vi kunne investere med statslige penge, kunne investere i infrastrukturprojekter i Asien, men ikke gøre det samme i Danmark?
Selvfølgelig kan vi det. Og det er det, vi skal gøre. Vi skal simpelthen identificere, hvad er de projekter, som vores land behøver for sin fortsatte udvikling. Femernbælt-projektet er ikke kommet i gang endnu, men man forbereder det i hvert fald. En forbindelse, selvfølgelig Helsingør-Helsingborg-forbindelse til Sverige, har længe været en soleklar ting, der burde gøres. Men så har vi Kattegatbroen og frem for alt et dansk magnettogsnet. En kommende teknologi. Og så har vi ellers alle mulige andre ting, som måtte være nødvendige for at opgradere den danske økonomi til de nye mulige højere teknologiske platforme. Og det igen, det er ikke lade sig være. Altså det er ikke at sige, jamen hvis markedet vil det, så kan det ske. Det er det, der er en regeringsopgave. Det er det, der er en folketingsopgave. Og se, hvad er det, vi skal bygge nu af hensyn til fremtiden, og så sørge for at skabe de nødvendige kreditter til, at det sker. Og som en del af det, så må vi gøre det samme, som man er tvunget til nu at gøre i Californien og andre steder med deres vandproblemer. Vi har ikke de samme vandproblemer. Men vi har i samme åndedræt, eller på samme vis, gået fra, at i stedet for at se på, hvordan kan vi udvikle ting for fremtiden, så har man fået den her filosofi om, jamen i stedet for, så hvis vi bare sparer, så kan vi strække tingene lidt længere. Så vi sparer på vandet, vi sparer på elektricitetsforbruget, vi sparer på vores udgifter i sundhedsvæsenet. Problemet er, at det er en rigtig dum idé at spare. I teorien kan man spare noget ved at spare, men man bygger ikke fremtiden med det. I stedet for skal man lave nye teknologiske gennembrud, hvor du dermed, altså igen, forskellen er, har man kernekraft, har man fusionskraft, jamen det er ikke bare et spørgsmål om, at man så har strøm på en anden type strøm, så har man også nogle teknologier, som på alle andre områder revolutionerer, hvad vi kan gøre. Altså bare som et eksempel, har man en fusionsfakkel, som man kalder det, har man altså en, kan man simpelthen tage noget affald og proppe ind i en fusionsproces, jamen så vil det muliggøre, at man i princippet kan udskille alle disse, det der nu er affald, så kan man simpelthen rense det op til de forskellige grundstoffer, det er oprindeligt engang var. Og det betyder, at på samme måde som at vi har jo ligesom fået for vane at snakke om, at man ligesom opbruger ressourcer. Folk siger, men vi er ved at opbruge ferskvandsressourcer, hvilket er noget vås. Fordi det er ikke sådan, når man har brugt vand, så ophører det med at eksistere. Det flytter sig bare et andet sted hen. På samme måde er det faktisk med de fleste såkaldte ressourcer. Det er ikke sådan, at når man har brugt jern, så det her jern på magisk vis ophørt med at eksistere. Det er der måske ikke længere i den samme koncentration, som man havde det oprindeligt. Men der er stadigvæk jern. Og det vil sige, hvis man har teknologien til det, jamen så vil man tage det affald, man har, og i princippet trykke på knappen, og så har man råstofferne og kan begynde forfra igen. Men det kræver energi. Men med fusion har man ubegrænset energi. Så vi skal også lave det her skifte. Altså ikke et spørgsmål om, hvordan overlever vi. Det er et spørgsmål om, hvordan er vi med til at skabe den her nye teknologiske platform, nye videnskabelige platform, som skaber menneskehedens fremtid. Og det indebærer også, at selv et land som Danmark, at vi faktisk skal til at bruge, ligesom altså da USA under Kennedy besluttede sig for at sætte en mand på månen, så var man faktisk oppe på at bruge 5-6% af det nationale budget på dette projekt. Det er en enorm stor satsning, men som gav et enormt stort videnskabeligt, teknologisk, økonomisk afkast for USA. Det skal vi også i fremtiden være med til i Danmark, og forhåbentlig i nær fremtid.
Vi skal også være med ude i rummet. Vi skal også være med i alle disse ting. Og derfor så skal vi også sørge for, at alt, hvad vi laver i vores økonomi, kommer op på et så højt videnskabeligt og teknologisk niveau som muligt. Så det er, hvad valget egentlig drejer sig om netop nu, som ikke bliver et valg, der træffes en gang om 5 år, om 10 år, om 20 år, men som i høj grad bliver truffet i år, og hvor at vi kan være med og være den her afgørende tunge på vægtskålen, som sørger for, at det hele balancen tipper i den rigtige retning, og at vi i stedet for kollaps og krig får den her win-win-strategi med Brix. Så derfor så vil jeg bare opfordre alle til at gå med i Schiller Instituttet, hjælp til i kampagnen. Vi har allerede plakater trykt her, som vi er klar med. Vi venter på startskuddet, når man kan begynde at hænge dem op, når valget er udskrevet. Vi er stadigvæk i gang med at samle underskrifter og sørge for, at vi har så mange folk som muligt med på valgsedlen. Så jeg vil bare opfordre alle til at gå med, være aktiv, snak med jeres venner, men også være aktiv med os hernede med at sørge for, at vi vinder.